Ja, jeg har været lidt på indkøb, som I kan se. Jeg er ude efter en S-video til VGA-konverter til min Commodore 64 herovre. Og jeg har prøvet at forhøre mig lidt om sagerne inde på Copenhagen Commodore Club på Facebook. Og de fleste de råder mig til at købe en FrameMeister, og det ville jeg selvfølgelig også gøre, hvis jeg havde råd til det. Problemet er bare, at den koster i omegnen af 2500 danske kroner. Og så mange penge vil jeg alligevel ikke bruge bare på at få sat min 64'er til en ordentlig monitor. Jeg har set en hel del videoer og anmeldelser på YouTube. På blandt andet de her no-name billige kinesiske konverter. Nogle får et okay billede, mens andre får noget, der ligner, ja, jeg ved ikke hvad. Ligesom med den her USB Capture Easy Cap ting, jeg købte for nogle måneder siden, så kommer de her altså også i samme indpakning, men med vidt forskellige indhold, eller vidt forskellige chipset og konverter og sådan noget. Så derfor har jeg så købt indtil videre 3 af dem her. Jeg fandt ud af, at efter det var blevet afsendt, de her 2, de kommer faktisk fra samme sælger. De havde en forskellig produktbeskrivelse. Så jeg har faktisk 2 af de samme her. Og hvad jeg kan læse, så er det model PK-OT3903. Jeg ved ikke, om det er chipsættet, men det vi kan prøve at skille med senere hen, og så se om de her og den der har samme chipset. Fordi, som sagt, det kan godt være, at det her det er noget værd lort. Så har jeg 2 af dem, så har jeg spildt nogle 100 kroner på den. Det kan også være, at den her, den har et rigtig godt chipset, og så er det bare et godt køb. Jeg har bestilt en fjerde og en også. Også sådan en no-name HD SCART til HDMI konverter. Den har jeg ikke fået endnu. Den kommer nok her først som en uges tid. Men jeg har så købt det her HDMI til VGA-kabel, fordi jeg har ikke HDMI i den her Acer monitor, jeg har tænkt mig at bruge. Men ja, jeg håber I vil gennemgå den her anmeldelse sammen med mig. Jeg har ikke haft pakket dem ud nu, jeg har først lige modtaget dem i dag. Så det er altså første gang, jeg prøver at sætte den til, og nu kan I se sammen med mig, om det bliver win eller fail. Så lad os da prøve at hive den ene frem her. Og nede i kassen, der er en Super VHS kabel. Der er et kompositkabel. Der er et VGA-kabel. Og så er der en strømforsyning. Og den har jo så den har UK plug på, kan jeg se. Så den kan jeg ikke umiddelbart bruge her. Jeg skal se, om jeg kan finde en adapter, ellers så må jeg finde en omformer, der har samme specs. Så jeg er straks tilbage. Jeg kiggede lidt i min rodekasse efter en adapter, der passede. Det er en 5 volts 1 ampere. Jeg fandt ikke nogen, der passede, men i den her ikke identiske model, der lå der altså en med de rigtige specs, og selvfølgelig med dansk stik. Så vi bruger den til alle 3 tests. Selve boksen her, det er jo en lille bitte en. Den er vel på størrelse med en pakke smøger. Og der er komposit indgang her, og Super VHS. Jeg regner også med, at det her det er en det er en VGA udgang. Så er der så VGA indgang her også. Jeg ved ikke, om man også kan køre den anden vej. Det står der godt nok her på æsken, at man kan konvertere fra både fra S-video til VGA, men altså også fra VGA til S-video. Jeg ved ikke, om man kan gøre det lige præcis den her enhed, men det kan også godt være, at de bare bruger boksen her til den, der går den modsatte vej. Det vil jeg ikke bekymre mig så meget om, for det er ikke det, jeg skal bruge den til.
Men lad os prøve at sætte den til 64'eren og til monitoren, og så håbe på det bedste. Min 64'er her, det er den nye C-model, som har S-video, eller separat Luma og Chroma på video-outputtet. Og det kræver altså et stik med 1, 2, 3, 4, 7, 8 ben på. Det vigtigste, det er det ben i midten. Det er det, der har Chroma-kanalen, tror jeg nok, eller Luma. Det ved jeg ikke, det er jeg også ligeglad. Det kabel her, det har jeg købt hos Retro Computer Shack, ligeledes på eBay. Jeg tror ikke, at der er det her Chroma Fix, hvor man sætter en 300 ohms modstand på Luma, på Chroma. Jeg ved ikke, om der er det på det her stik, men det virker fint nok til mit gamle CRT-fjernsyn. Der er udgang til selvfølgelig SVHS, og så er der til komposit og lyd. Så lad os prøve at få sat det i. Så, der var noget billede på det. Vi venter lige med strømmen. Vi sætter VGA out til monitoren her. Så tager vi med højre hånds tommel og pege vores S-video. Det ryger så ind der. Den vender rigtigt. Yep. Sådan der. Og lyden, det er lige meget med den. Den kører jeg ud gennem nogle ordentlige højtalere. Så skærmen er gået i standby igen. Den tænder vi lige. Og strøm til konverterboksen. Og så må vi se, hvad der sker. Ja, der er ikke lys i den eller noget som helst, men jeg regner med, at den er tændt. Monitoren er tændt. Jeg slukker lige lyset der. Så tænder vi 64'eren. Så sker der selvfølgelig ikke ret meget, fordi at man skal vælge, okay, man kan vælge input her, hvis jeg kan finde, mellem almindelig komposit og VGA, og så er der nogle modes, sådan nogle ting og sager hernede. Det ved jeg ikke så meget om endnu. Men som I kan se, så gider du lige fokusere. Det gider du ikke. Kom så. Som I kan se, så er der billede på. Det er alt for stort, og det er sort-hvid, og det er interlaced af helvede til. Spørgsmålet er, om ikke det er fordi, at jeg kører NTSC i stedet for PAL. Unknown resolution skriver den. Unknown resolution. Jeg ved intet som helst om, hvad de her knapper de gør, så jeg må prøve mig lidt frem. Menuen, kontrast, saturation, hue, language. Hvad sprog kører vi? Kinesisk? Eller mandarin, eller hvad fanden er jeg? Der er der noget, der hedder også. Nå, okay. Okay, på den her knap herude, der vælger man så, om det skal være VGA, S-video eller komposit indgang. Der burde sgu også være noget. Kan man ikke få noget sprog på, så man rent faktisk kan se, hvad der står? Jeg har allerede udlagt den. Goddammit! Okay, jeg ved ikke, om det er fordi, at der mangler det her Chroma Fix med modstanden i S-video. Lad os da lige prøve en gang at sætte komposit til, i stedet for, ikke ved, hvad det giver et
Det giver ikke et nær så godt billede, men hvis det er acceptabelt, så kan jeg egentlig godt leve med det. Så er den tændt igen, og vi vælger lige den rigtige indgang. No signal. Nej, stadigvæk sort-hvid. Stadigvæk. Hold nu kæft. Ja, det blev det ikke meget bedre af. Pick mode, det hjælper heller ikke. Der er i det hele taget ikke ret mange indstillinger på den her, synes jeg. Jeg prøver lige S-video igen. Bare fordi. Okay. Nej, det er stadig bare sort-hvid, som I kan se. Og jeg kører en lille smule, eller ret meget regnbuemønster faktisk på. Så, okay. Det her, det er så ikke lige den bedste af slagsen. Lad os prøve at tage den anden, som slet ikke har noget modelnummer. Altså umiddelbart så ser de jo ens ud. Men æsken er en lille smule anderledes, synes jeg. Ikke ret meget, men altså der er en lille smule forskel. Så det kan godt være, at den anden her, den har et andet, og måske et bedre chipset. Men let's not get our hopes up, som man siger nede i gutteren. Ja! Så sætter vi strøm til. Så sker der garanteret ikke ret meget andet. Jeg kan se, at vi kører i 1024 x 768, tror jeg. Nej, det er samme. Fuldstændig det samme. Hue. Nej. Jeg synes, der kommer en lille smule farve på, men i guder var det dog grimt. Nej, kontraster hjælper heller ikke ret meget. Umiddelbart så er der jo farve på, som I kan se. De lader det sted inde bag alle striverne. Og den er jo interlaced af helvede til. Jeg kunne godt have tænkt mig, at den var, eller den skal være progressiv. Men altså, anywho, der er ikke sådan noget synderligt meget lag på, når man på inputtet her. Lad os lige prøve en gang at sætte den her til composite også. Nej. Det er så lige så slemt som den anden, det har jeg også egentlig forventet. Men ikke fordi jeg tror, det er, at det er skærmen her, men jeg har en anden skærm, som er lidt mindre, som også kører i 4.3 og har lavere opløsning. Jeg tror lige, at prøve at hente den en gang, for at se, om det er lige så slemt på den. Lad mig præsentere jer for min lille, jeg ved ikke, hvad den hedder, FC, FD, DF, CF, jeg ved det ikke. Det er i hvert fald en lille skærm. Jeg tror, den kører i 1024 x 768. Jeg ved næsten, hvordan det ender, men jeg er nødt til lige at prøve. Og hvis ikke det her det bliver acceptabelt, så tror jeg bare, jeg stopper her, og så vender jeg tilbage igen med en anmeldelse af den anden, eller af den fjerde boks, jeg købte her, når den engang ankommer. Om ikke andet, så kan jeg måske bruge de her konverter til noget andet. Ikke nødvendigvis Commodore-relateret. Aha. Der er... Ja, jo, det ligner. Vi kører composite stadigvæk. Det ligner meget det andet. Jeg synes, det er ligesom at bogstaverne, de skinner.
Vi skifter over til S-video igen, hvis jeg kan ramme. Galt, hvor den også summer. Ja. Der er ikke noget at gøre. Nej, det er ikke så godt. Jeg har en sidste ting, jeg lige skal prøve. I stedet for at bruge det her ellers ganske udmærket kabel, så vil jeg prøve at sætte mit gamle kabel i her. Det jeg har brugt til min 1084 monitor. Og så se om det måske giver et andet S-video signal. Det tror jeg godt nok ikke det gør, men altså det kan da ikke skade at forsøge. Så har jeg da også prøvet det. Der, nu kommer jeg over til jer igen. Og så sætter vi den her i... Nu kan jeg ikke se skid. Så sætter vi den i composite. Moment of truth. Nej. Same shit. En lille smule anderledes end det andet faktisk. Selvfølgelig er det stadig sort-hvid. Og selvfølgelig skal det ikke være sort-hvid. Men altså der er ikke... og teksten hopper selvfølgelig også, som I kan se. Men der er ikke sådan samme slags forvrængning og støj på. Det kommer kun i nogle striver, som I kan se her. Der løber langsomt nedad, men ellers så... ja, det ser ikke godt ud. Det gør det ikke. Og lad os se, hvad vi ellers kan gøre. Det er så kun Luma. Måske skulle jeg prøve at sætte den i composite, så vi måske både får lys og farver med. Det er ikke composite. Det er ikke composite. Det er den hvide. Nej. Det blev det ikke noget bedre af. Overhovedet. Det er lige så dårligt som før. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Vi kan hermed konkludere, at jeg har spildt et par 100 kroner på det her. Og om ikke andet, så kan jeg forære dem væk til julegave eller noget. Men ja, man kan ikke vinde hver gang. Nu jeg vender tilbage, når jeg får den SCART til HDMI-konverteren. Og så håber jeg ret meget, at den rent faktisk er en lille smule mere brugbar. Men vi får se. Tak fordi I så med, og have en god dag. Jeg har en lille hurtig update. Efter jeg begyndte at pakke mine sager væk, så prøvede jeg at sætte mit videokamera til med composite. Og det er så skarpt, som man egentlig kunne forvente på en HD-skærm. Eller en pladskærm. Altså det er ikke super skarpt, men det regner jeg heller ikke med, det er med det composite. Men altså, jeg kan konkludere, at konverteren i sig selv, den virker jo. Men jeg tror, jeg skal afprøve noget Chroma Lumafix med den modstand i S-videodelen. Om ikke andet, så nu har jeg jo 3 S-videokabler, jeg kan rode og rumstere med. Så det er værd at forsøge.